Kommer Dennis, så kommer Dennis! Jeg tager Mikkel! Så kommer Oliver! Så kommer Kasper! Så kommer Dennis og skubber ham! Der kommer Mikkel, og han laver et eller andet ryglag. Så ser jeg Oliver, så kommer han der. Så kommer Josef der. Så kommer Kasper, og hiver ham med ind. Men han vil ikke, så kommer Oliver og sparker ham lige i numsen. Så er det Jonas, så er det Dennis. De kommer også, så er de alle sammen her. Så er det Mikkel. Så er det Mikkel, så filmer du. Så er det Mikkel, nu er det Jonas, der Oliver, nu er det Jonas, der filmer. Og der er Josef, han ligger ned, han har det ikke okay. Og de kæmper. Og Mikkel er op på hoppepuden. Og der løber Kasper også forbi. Så kommer Dennis og Oliver Larsen og Magnus og Kasper. Og Josef, han sidder stadig dernede. Og der er Oliver Larsen. Josef. Og her er Josef, han ligger nede på sande, og der er Magnus. Og Mikkel flygtede. Og der kom Magnus ned. Og det var sådan, Kasper han via. Jeg skal nok filme. De make a noob. Jeg så er det lige Oliver Larsen, han løber. Så er det lige Magnus, han slår helt uafbrudt. Det må I fandme undskylde. Og de kommer vist lovligt tæt på. Så er det Dennis. Og jeg tror, hvis han vil lave 619. Nej, det ville han så godt nok ikke. Og så er han. Og så vi har en hel masse tips lige her. Oh la la. Det er så min cola. Det er min mobil. Det er mega noob.